denne udgave af Agri i Techmedia besøger jeg Østergaard Torp her i det nordjyske. Her hos Østergaard Torp, ja, der har man fuld gang i kartoffeloptagning, og det er blandt andet det, det kommer til at handle om i denne udgave af Agri i Techmedia. Men vi skal også med i stallen på den store nordjyske ejendom, ligesom vi skal med ud og sprøjte, samt naturligvis i kartoffelmarken. Og du kan komme med på besøg her på den nordjyske bedrift. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Vi begynder vores besøg hos Østergaard Torp i frokostrummet. Der, hvor hele historien om Brian Sørensen og de 2300 hektar jord, 5600 søer samt den årlige egenproduktion på ca. 100.000 slagtesvin også tager sit udspring. Hele historien, ja, den kommer, når vi hopper med i bilen på en af Brians faste formiddagsrutiner en tur i stallene. Men først, ja, så skal dagens historie lige vendes. Staldfolkene, ja, de går i gang på slaget 7 med de faste rutiner, mens markfolkene vender dagens arbejde i marken. I dag er det den 17. oktober 2023, og omdrejningspunktet i marken, det er lige nu kartoflerne. Men der foregår også andet i marken. Vi begynder nemlig vores besøg hos Thomas, for Thomas Risser Jensen, han er på vej i ruen med den ene af bedriftens to amazonesprøjter, inden blæsten den skulle tage til op af formiddagen. Så kan du komme ud og sprøjte, Thomas. Ja. Og det får at gøre her med jeres forholdsvis nye sprøjte. Ja, det gør så. Det er fra i marts i år. Ja. Hvad er det for en sprøjte? Det er en Amazon 8600. Ja. 36 meter bum. Hvordan er det? Er det 8000 liter vand, så? Ja, 9000 liter kan vi have med. Ja. Og så 36 meter bum. Og der er enkelt dyse luk på, kan jeg se. Ja, den har stort set det hele. Den har fået alle krydser. Ja, det har den.
Og det kører så nogenlunde? Det kører faktisk rigtig godt. Der har ikke der er en sprøjte 13.000 hektar nu, og der har ikke været noget med ind. 13.000 hektar siden 1. Ja. marts? Ja. Det er til liste. Det er primært dig, der kører med den? Ja, stort set. Der er lige lidt dagløser i høst, og når jeg er ferie, sådan lidt. Ja. Ja. Men I har jo opgraderet lidt på sprøjtefronten. Ja, vi har fået en 11.000 liter søs ja. Her i, til efteråret. En, der er et år gammel. Så jeg brugte sprøjt, I købte der? Ja. Ja. Den er jo helt ny. Ja, den var helt ny, den her. De er selvfølgelig også næsten lige kommet, de her 8600. Ja, det er det. Ja. Så det vil sige, at du får ny sprøjt til næste år? Ja. Jeg gør så. Den kan stort set det samme. Ja. Samme bum og... Ja, akkurat med en til. Hvordan er det? Er det den her, der kan tilt under og vandret også? Ja. Ja. Ja, det er den helt nye bum, de er kommet med. Og det kører også sådan nogle gange? Ja, det kører rigtig godt. Men de beholder sig den her? Ja. Er det for, at jeg har nok have en backup-sprøjt, eller...? Planen det er sådan set at køre to, altså okay. Når der er mest travlt, hvad skal man ja. Sige. Så vi bruger altid 300 liter vand, når vi svampesprøjter. Okay, ja. Så der går lige så for at udnytte de gode dage. Det er for mange hektar kartofler, de har. Vi har 285. Og så har vi så 400 hektar raps. Det er også der, den kommer til sin ret. Ja. Styrer det hele fra Amazons egen skærm der? Ja. Ja, det synes jeg, det fungerer bedst. Det er også tit, der har kørt det fra deres egen internet. Ja, det er. Regner med, at det skal en større traktor for at bruge i sprøjten, eller kan det også være en traktor en størrelse her? Indtil videre, så bliver bare den her, tror jeg. Ja. Eller måske en Optum 300, det er vi ikke helt sikre på endnu. Nej. Ja, for det er jo nogen, altså, det er jo nærmest en lille gyldvogn. Ja, det er. Vi havde en 12.000 liter før, og den her, det var den her, der kørte først. Det. Okay, og så kan det lade sig godt. Ja, det kan jeg sagtens lade sig godt. Ja. Ja, den har ikke lavet andet at sprøjte, den traktor her. Den er rundt 800 timer lige om lidt. Ja, okay. Nå, hvor gammel er den? Den bliver 3 år her til februar. Okay, ja. Så det er fast sprøjte traktor? Ja, det er. Og hvad er du kører sprøjter i dag? Det er bokser, vi er ude at sprøjte i noget ro. Ja. Og ugen etableret efter... Efter raps. Efter raps, ja. Bare direkte med en havning, eller? Ja, det er bare blevet ja, tallerkenhav, og så dybdehav, og så sår med en pronto. Ja. Men det ser fint ud. Ja, det kommer faktisk rigtig pænt. Nå. Mens Thomas han sprøjter videre, ja, så kører det orange lyn tilbage til Østergård Torp, hvor vi skal med Brian på en tur i stallen på en af de 18 ejendomme hos den nordjyske bedrift. Sådan. Ja. Så kører vi. Så kører vi. Nu skal jeg sgu hisse den gris. Hvordan er Brian historien med Østergård Torp? Det er jo gået lidt stærkt for dig her de senere år. Du synes, det udvider ret voldsomt. Ja, det kan man lade se. Ja. Luxem, hvad er det? Hvad er det primært? Det primært gris, I arbejder med? Ja, altså vi har knap 6.000 søer fordelt på 4 ejendomme, så og fordi det går lidt hurtigt, det er fordi sidste forår der overtog vi to naboer, som lå lige op her, så og dermed der udvider vi med 1.400 søer. Ja. Og det var egentlig en plan, at vi skulle udvide Sohold. Vi havde godt en 4.000 søer i forvejen, men det var en mulighed, der opstod. Og med det her nationale PRS-program med at sanere for det, så var det endelig dumt at have styr på de andre besætninger, som ligger tæt på. Vi var egentlig gået i gang med at købe noget slagsmine ejendom op for
for vi har eksporteret nogle af vores grise til udlandet, og, ja, og det er egentlig dybest set modstander af. Så det gav da godt nok lige lidt snak med kreditforeningen sidste forår, da vi skulle købt to sorger på en måned, og så som de spurgte efter, hvad var lige der skete med strategien. Ja. Ja. Men, hvorfor gjorde du det? Er det for at stå bedre rustet? Jamen, det er fordi, jeg synes, det er for svingende. Og så har man jo egentlig fra slagterierne til at komme med en plan på, hvordan man vil blive mere konkurrencedygtig. Man må jo så sige, at den der halter lige gevaldigt bagefter på nogle andre tidspunkt. Ja, er det Dennis Kravn, du leverer til? Jeg leverer til Dennis Kravn, men er inde i en opsigelsesperiode, fordi at 1. og 6. næste år, der starter vi med at levere til Daneborg. Okay. Vejle. Ja. Jeg meldte mig faktisk ud af i dag med offentliggjort, at man vil nedlægge slagterier i Sæbe. Okay, og det, ja. Jeg synes egentlig, at når man er landsdækkende slagteri, så skal også være arbejdspladser heroppe i det nordjyske. Det kan, ja, det kan ikke passe, at nordjyderne de kun skal kende svineproduktionen på gyllevogne og så svinetransporter, der vælter. Ja, ja. Så det var egentlig... Det var det, der var sidste kiste. Ja, det var sidste søm i kisten, ja, også fordi, at jeg synes, man de sidste mange år faktisk har underperformet lidt. Og det var man så i gang med at prøve på at rette op på, men ja, som sagt, det halter ikke gevaldigt. Ja. Ja. Og hvor mange folk har I ansat nu med alle de her? Jamen, der er 45 ansat. Ja. Og produktionen der består så af de der 6-8-500 søer, så knap et par 100.000 smågris, hvor vi så kan fede de 100.000 selv. Okay. Og så resten de er så solgt til fast aftager. Og hvad er det for en ejendom, vi er på her, Brian? Jamen det er på Ringsted Gård. Det er vores største sofasæt. Der er 2600 søer. Og her leverer vi... Her fedder vi så, eller laver en tredjedel af den til 30 kilo. Og der skal du med ind og se klimstallen nu. Ja, spændende. Og så lige kigge kort ind i solstallen. Du selv rundt og kigger til gris hver morgen? Ja, klokken 8, så kører jeg næsten altid hjemmefra. Og jeg har så forskellige turnusser i forhold til de her 18 svinebesætninger, som jeg kører imellem for ikke at komme galt af sted med sundhed. Kører selvfølgelig efter den høje status først, bedst sundhed. Og så for eksempel, nu er du at besøge her i dag, tirsdag. Om tirsdagen, der har så morgenmøde klokken 10 minutter over 8 her på Ringsted Gård. Og her der, til svinbesætningen her, der er der 14 medarbejdere tilknyttet. Og så laver vi en plan, altså vi har sådan en whiteboard-tavle, hvor vi planlægger den næste uges arbejde med salg af gris og hvor vi skal fravinde hen. Der er to fravindingssite mere tilknyttet Ringsted Gård, hvor vi så kører grisen hen. Så der er lige en del logistik med intern transport af de her par 100.000 gris, som vi laver i alt. Ja, og hvad skal vi ind og se nu? Nu skal du ind og se det sidste fravindshold, som vi fravindede her på Ringsted Gård i torsdags. Og så, når du har set fravindsgrisen, så er du velkommen til at komme med op og se Sør, Farestal, løbeafdeling, drægtestal. Sådan bare lige ganske kort, så du lige får indtryk af det, så den bare kun er dieselolie, du beskæftiger dig med. Nemlig. Lad os gøre det. Og der har vi vores besætningsdyrlæge Ketil. Så er jeg lidt alene i dag, fordi at vores driftsleder, ham der står for søren, har egentlig efterårsferie. Og så passer det lige med det her logistik, at det er i dag, vi skal have 30 kilos gris også, og så skulle du komme, og så... Ja. Det er travlt. Det er med den. Ja. Ja. Sådan er det. Vi har lavet lidt om i, hvordan vi gør, at der er en mand, der passer en ejendom. Og det har virkelig flyttet vores resultater i forhold til, at
De var egentlig fire i hold. I dag der er en mand per ejendom, og så og det kan vi bare se, at det motiverer en medarbejder helt vildt til at gøre tingene rigtigt. De ved, hvis der er et andet, der går galt, så er kun dem selv til at rette op, og der er meget mere ejerskabsfornemmelse. Det er rigtig godt. Ja. Og hvad er det så, vi har her, Brian? Jamen, det er så det sidste fravindede hold, som vi fravindede i torsdags her på Ringstedgård. Vi kører 10-dags drift. Og det gør egentlig, at vi fravinder imellem 2800 og 3000 gris hver tiende dag. Så vi har tre hold i farstallen. Du ser faktisk de her grise i den mest kritiske tid. De her 4-5-6 dage efter fravinden. Og der er jo også nogen, som du kan se, der har en streg, der er behandlet på. Men vi ligger faktisk med en rigtig lav behandlingsfrekvens, selvom at vi selvfølgelig er gået over til det her sinkfri fravænding. Det har vi gjort i hele 22-23. Så det kører faktisk rigtig godt. Hvorfor er det her den mest kritiske periode, siger du? Det er når grisens fordøjelsessystem skal vende sig til, at der er ingen mælk kommer fra dens mor, og den udelukkende skal leve på fuldfoder. Så kan det godt det kan godt give noget fravindsdiarré, men det har vi rigtig, rigtig styr på. Du kan fotografere stibunden, hvor der er fuldstændig tørt. Det er ikke sikkert, at det er sex, at jeg sælger billetter i maskinbranchen, men det er i hvert fald dejligt, når svinproduktionen der kører godt. Morten, er jo slet ikke klar over, at du er interesseret i samme øje for gris? Nej, det var jeg faktisk heller ikke selv. Ja, du kan tro det. Hvordan er historien med dig og Østergaard Torp? Hvornår var du? Jamen, min historie er jo den, at jeg jo som dreng vokset op på et bitte familiebrug, hvor mine forældre, begge mine forældre, havde fuldtidsarbejde. Så havde de jo så 25 køer. Og så i mine drengeår, der har jeg haft en fantastisk barndom, og hvad hedder det, der var sådan, min barndom, der har han været præget af mange penge, men et rigtig, rigtig godt familieskab, og vi var sammen om at gøre det her, så når mor og far de er fri fra arbejde, så hjælpes vi af med at passe det her bitte familiebrug. Min mors onkel, Johannes, havde passet køren til daglig. Og så passede vi i familien dyren og markeren i vores fritid. Så blev jeg ældre, interesserede mig lidt for at spille fodbold, og så synes jeg, det var sådan lidt, at hver eneste gang, at man skulle ud og spille en fodboldkamp, så skulle man lige være færdig med at passe en mark eller passe dyr. Så kom jeg ind til arbejde ind tømmer, og med henblik på at blev udlært tømmer selvfølgelig. Men der har været der en stykke tid, så savner jeg egentlig landbrug sådan, at så meldte jeg mig til grundskole. Så kommer jeg ned til min kammerat og foran med en arbejdsskiver, Mads Thomsen, og passer deres køer. Og der var jeg så i et par år. Og så har jeg egentlig bestemt mig for, at inden jeg skulle på Kalø Landbrugsskole, at så ville jeg prøve at passe gris. Og det var så sat så godt i system, og det der med ting, der er sat i system, det passer rigtig godt til mig. Så derfor så tog jeg griselinjen på Kalø Landbrugsskole som speciale. Og så tog jeg så efterfølgende den gammeldags grøn bevis. Grøn bevis, lige netop. Og så, hvad hedder det, så fik jeg et job igen på en svinejendom, så halv år efter jeg blev færdig, så overtog jeg Østergaard Torp. Det var en ejendom på 32 hektar. Jamen, jeg overtager så Østergaard Torp i sommeren 1994.
på 32 hektar og med 120 søer. Og så er det egentlig sådan, altså min plan, da gang jeg købte ejendommen, det var at få en ejendom, hvor jeg kunne have 300 årssøer og så en 60-80 hektar, som det står i min hovedopgave på Landbrugsskolen, fordi 300 søer, så kunne man have en medarbejder til at hjælpe sig, og 60-80 hektar, så kunne man have en moderne maskinpark. Og der må jeg sige, det er jo lidt en anden virkelighed, vi lever i i dag. I dag, der ejer vi 2300 hektar og har forpagt 250 og har forpagt 250 ud. Det er fordi, vi har en slags min ejendom, der ligger et stykke væk, og så har vi Limfjords guldrødder til, og de har en 50-60 hektar ved os med guldrødder. Så i selve markplanen, der er cirka de der cirka 2100 hektar. Svineproduktionen i dag, den består af 5600 søer og fuld 30 kilos produktion, og så fædrer vi cirka 100.000. Og de sidste 100.000 smågris, de er afsat til tre faste aftager. Det her, det ligner jo sådan lidt mere end en kvægstald. Det er Ringstedgårds, eller bygningen her på Ringstedgård, det er egentlig en bygning, der er lavet til frilandssøer. Hvor søerne, de var ude i farhytter ude på marken, og hvad hedder det, far. Og så havde man dem inde og inseminerede dem her, og så var de i stallen her i drægtighedsperiode. Og det fungerer godt. Der er måske lidt større foderforbrug, men de går og hygger dem med halm og stråfoder og det her, så... Hvor stor stald er du siger, vi går i her, Brian? Jamen, det er en stald af 10.000 kvadratmeter. Den er bygget til her tre gange. Jeg købte Ringstedgård i 2004. Så bygger vi den midterste del, det vi går i nu. Og så ude vi lidt i 2010, og så... Det var faktisk i forbindelse med, at det vi havde bygget i 2004, det brast sammen med noget snedtryk. Og der... Så dobler vi soantallet dengang til knap et par tusind, og så udvider vi igen i 2016. Og det er de farstier, vi på vej ned, jeg skal se nu, som er egentlig bygger i dag med løsgående farstier og lidt mere plads. Så det er vi på vej ned og se. Og det er sådan en typisk løsgående farstig, hvor solen så kan gå frit, og så egentlig et dejligt kul gris, hvor de er godt ens. 14 styks, så det er dejligt. Brian, nu er der måske nogen, der sidder og kigger på den her YouTube-film og tænker, huha, det her det ser jo frygteligt svinefabrikagtigt ud. Hvordan er det med dyrevelfærden i den danske svineproduktion? Prøv at lægge mærke til en ro, der er i sådan en stald, du kommer ind i her. Nu har vi selvfølgelig lige forskrækket de her smågris, men du kan se, at sådan en so som hende her, hun har 14 ens gris. Og når de er ens, så er det fordi, at de får de næringsstoffer, de skal have, og soen, hun er i et pænt hul, sådan at hun kan producere det her mælk. Så altså, en høj sundhed og en høj velfærd, det er også lige med en høj glæde ved søren, altså, og en høj produktivitet. Det hænger sammen. Jamen, en gris er jo flokdyr, ligesom vi er. Vi vil også gerne ligge tæt ved konen, og de vil også gerne ligge tæt ved hinanden. Og en gris er faktisk også en intelligent dyr, så de bruger hinanden til at varme og skabe tryghed og det her. Så
Og hvad er vi på vej ud til nu, Brian? Jamen nu er vi på vej ud til vores kartoffelmark. Eller en af vores kartoffelmarker, hvor du skal se, at vi har fuld fart på kartoffelopplaningen. Mm. Så det er sådan set det næste punkt for i dag. Og på vejen ud til kartoffelmarken, ja, der kommer Brian og jeg til at snakke om de forskellige produktionsformer, der er grise under i Danmark. Med hensyn til klimabelastning af miljøet, ja, der kommer Brian med flere argumenter for at holde griseproduktionen under tag, da der på den måde er styr på de skadelige klimastoffer samt kvælstoffet fra produktionen. Og det skal lige høre med til snakken, at vi snakker om løsgående grise udenfor kontra grise under tag i en stald. Vi må jo ikke have udledet alt vores gylle fra svinebesætningen på et bestemt areal. Et år, det skal jo deles ud. Der synes jeg, det er lidt underligt, at du må have farestald samme sted i hele året med de næringsstoffer. Det må give, det giver dig i hvert fald noget over de 140 kilo ind per hektar. Så der er sådan lidt nogle ting, som er lidt, hvad som de tænker, nå. Ja. Men, hvordan er det med, kunne jeg spørge det til medicinforbrug, er der vel også lavet sådan en stald, er det ikke det? Det er jo i hvert fald, vi ligger i hvert fald med et af de laveste medicinforbrug i hele verden, så hvad hedder det, det kan jo ikke være helt skidt. Det er jo også tegn på, at det er nogle velfungerende sunde grise, når det ikke skal medicinere sig tit, altså ofte. Jamen det er fuldstændig rigtigt, at når man kan producere, have en traditionel produktion, med det de foderforbrug og medicinforbrug, som vi har i dag, så kan produktionsformerne jo ikke være hverken skidt for miljø eller for naturen eller grisen. Man kan tage for mit vedkommende, så vi har jo reduceret vores foderforbrug med 30% per år, så siden jeg startede i 94. Og det er jo både ved fod og rigtigt, men det er også fordi, at vi får nogle flere gris per år. Ja, og det kommer jo kun, fordi grisen har det godt. Fuldstændig enig. Her på Østergaard Torp, det er jo forholdsvis nyt, eller hvordan? Jamen historien er den, at der var lidt leveringsretter, dengang overtog ejendommen på lejebasis i 1994. Så i 2001, der købte vi en større majetasker, og så stoppede vi med at have kartofler. Så fra januar 2016, der køber vi en naboejendom, hvor der var 26.000 leveringsretter til AKV Langholt. Og der fik vi lidt så stille øjnene op for, at selv på de her lidt lettere jorder, der er kartofler faktisk en fantastisk afgrøde, kompenserer lidt for, hvis vi har en tør periode i forhold til, hvis du er heldig, du har tre ugers tørvejr i en bygmark, så er ligesom udbyttet det år, det er bare kørt. Hvor vækstsæsonen i kartoflerne er lidt længere, og derfor så er det både en fin vækstafgrøde, men det er også, en god afgrøde til personale. Vi får en længere sæson, og dermed så har vi stabilt personale, og kartoffelmel er fantastisk. Det bliver brugt i alt i dag, så det er en afgrøde, vi virkelig er blevet glade for. Forholdet imellem lækkartofler og stivelskartofler, det er sådan set, du skal sådan i rundt tal have 10% arealet, det skal være lækre kartofler. Så vi ligger på lige godt og vel 30 hektar lækre kartofler. Så det er sådan det er. Og hvordan er det så med grej til kartoffel? Det er jo ikke, altså, det er jo forholdsvis nyt, du selv har udstyr til det.
Jamen altså, vi startede som sagt der i 16 med leje til det hele, og så tænkte jeg, at jeg ville køre 5 års rotation på altså markskiftet på kartofler, fordi så mente vi havde lidt større udbytte, og så kunne det betale til, at maskinstationen de kom og lagde kartoflerne, lagde dem op, eller pilte dem op, men så fik vi ret hurtigt et noget større areal, og så tænkte vi, at vi kunne også lidt godt lægge dem selv. Og så gjorde vi egentlig det, og så sammen med en kammerat, som også har kartofler, så købte vi en optager. Og så har vi begge to fået lidt flere kartofler, så i dag der har vi 2 optager, og så den her 6 række lækker. Så du, det er ikke kun de egne kartofler, du tager op? Nej, det er også en kammerat, så vi tager egentlig 450 hektar op. Og hvad er det for nogle optager, du kører med? Jamen, jeg kører med AVR. Jeg synes, det er en rigtig fin, enkel optager. Der er ikke mere, der kører rundt den højst nødvendigt. Så de er driftsikre og går godt. Har en god gensalgsværdi, så det er fornuftigt. Og hvordan er strategien? Er der en grund til, at du har 2 optager og ikke en stor? Nej, men det er jo lidt det her med på hvert fald AVR's 4 rækker, der er der ingen topkæde. Så den er lidt hårdere ved lægkartofleren. Nu kan man jo sige, at vi på det punkt, der har vi lavet sådan set lidt et eksperiment i år. Hvor vi tager lægkartoflerne så sent op. Det gør jo, at de er lidt mere skinfast. Og kan det nu gå til held, jamen så kan vi jo pille dem lidt senere op med for eksempel 4 rækkers selvkørende. Og så vil vi jo spare nogle andre timer. Men det må vi se. Brians søn Christian, han er med i kartoffelmarken, hvor han skifter lidt imellem sortering på toppen af AVR-optagerne samt frakørsel af kartofler. Vi springer med i den ene af bedriftens Optum og krampevogne for at høre lidt mere om blandt andet markbruget på Østergaard Torp. Så er vi kommet ud og køre kartofler, Christian. Det er vi. Og det er lidt udfordrende på den mark her. Ja, det er lægkartoflerne, som vi startede med i går. Der er lidt mange jordknold her og lidt sten, så vi kører ikke så hurtigt. Men det går da stille og roligt fremad, det gør det. Hvor mange hektar var de havde med lægkartofler? Der er 37 hektar i år. Ja. Så der er der en del. Det blev jo kun til, at i går der tog vi forager på det stykke her, der fik vi ikke taget mere end 5 hektar. Så det kommer da til at tage lidt tid. Ja. Hvad er det, der gør det lidt udfordrende her? Det er, som jeg siger, de jordknold her, som vi skal sortere fra, så er vi egentlig også støjet lidt med at få dem slået ordentligt ned. Det vil sige, at toppen den er lidt stærkere end de steder, hvor den er slået helt ned, så den vil også stadig hænge lidt fast. Så med de her lægkartofler, det er jo ikke for godt at give dem for meget tæsk gennem maskinen, så det gør simpelthen dem, der står på optagerne og sorterer, de lige har lidt mere at se til, og der tager man så lige en kilometer af farten. Ja. Ja, for du stod så på optagerne lige før? Ja, der står selv deroppe, så har vi vognen til at holde i hver sin anden, når der er rigtig meget, så kan vi stå 3 på den ene, så det, man kan se, det giver lige lidt på farten, ja. det at der står en der. Så det er rigtig fint. Og selve frakørs, det sker med jeres tipvogn her? Ja, det sker med de her krammevogne. Nu er den her, det er den i 80'er, som vi egentlig fik på demo her til kartoffelsæsonen. Men som vi nu er endt med at købe. Ja. Simpelthen fordi vi synes, at det luft her, det kører så godt. Den er på både luftundervogn og også med luftbremser. Mm. Det er simpelthen en fornøjelse at køre med. Så. Altså højere komfort, eller hvordan? Jamen det synes jeg. Både for dem, der sidder herinde, men jamen også, nu tænker jeg også lige så meget på, jeg tror, det er fremtiden, det her med luft. Ja. Så jeg tænkte, jamen, det er, når du køber en ny traktor der, jamen, så er den jo klar til luft. Ja. Så kan man ligesom lige så godt begynde at købe redskaberne derefter også. Så der endte vi med at købe den her i stedet for. Ja, for I havde 2 vogne i forvejen, krampe? Ja, vi har 2 krampe 900 i forvejen, og har egentlig bestilt en med en til dem. Mm.
Så var det, at vi fik den her på prøve. Synes at ja, den kørte rigtig godt, og så endte vi med at tage den, og så fik Kenneth lov til at sælge den anden vogn igen. Så. Ja, det er lidt en 900 vogn, det er 9 meter lang, og det er det sådan i 80'erne. Ja. Så det er 9,8 meter, den er noget længere, så den her. Ja, den bliver lige den der knap en meter længere. Det gør den. Men det synes jeg sådan set ikke, man mærker, når man kører med vognen. Den kommer lige så godt med rundt, som de andre gør. Men det er noget også, fordi jeg synes, før vi fik dem her, der havde vi en træakst og morsevogn. Og det er noget helt andet med det hjulstykke her. Det, ja. du mærker ikke, at du har en 9, tæt på 10 meter her, vogn efter dig. Så det synes jeg, det er imponerende. Det kører bare, ja. Ja, for der er også lidt højt hjul på den her, i forhold til jeres tidligere. Ja, lige nøjagtigt. Det giver sig godt her, når vi kommer ud i de her lidt mere bløde kartoffelmarker. At man kan få lov til at have et lidt større hjul på. Den er lidt nemmere at trække igennem, det er klart, at kunne være. Det er en 30,5 på den her sommer, og ja, det er så. 26,5 på de... Ja, lige nok. Den er lige skruet en tak op. Ja. Så. Ja. Men det er noget fint vogn, det synes jeg helt bestemt. Og I bruger det også til frakørsel i høst? Det gør vi. Vi kører alt, hvad vi høster. Og vi høster de her knap eller imellem 1600 og 1700 hektar. Der høster eller kører vi det hele fra med de vogne her. Ja. Og det samme gør vi her med de her kartofler, som vi leverer. Ja, vores lækkartofler ligger vi selvfølgelig i kugel, men også vores fabrikkartofler, som vi kører direkte ud på AKV i Langholt. Så de bliver brugt godt. Ja. Det er måske også derfor, fordi det er nok ikke nogen hemmelighed, at Krampe er måske lidt en dyr vogn end noget andet, man får på markedet. Ja, det er de selvfølgelig, men der vi simpelthen, nu købte vi de to først her tilbage i 16, ja. Hvor de vogne selvfølgelig også, det var en anden pris end der i dag, men der var selvfølgelig ingen tvivl, at vi gik ud og købte en lidt dyre vogn, men det var netop det her med, at vi egentlig hellere ville køre ting med vogn end med lastbil. Ja. Så kan man sige, jamen, så synes jeg så også, at kvaliteten på de vogne skal følge lidt efter. Ja. Så det var sådan set derfor, at jeg dengang endte med sådan to krampevogne. Og nu, ja, den tredje. Den tredje også, kan man sige. Så de klarer det fint nok, de to først, kan man sige. Det gør de. Det, ja. Man kan sige, i høst nu, vi er oppe i høst med tre majetærskere. Og der gør det ikke noget, at der er kommet... at der kommer en ekstra vogn til her med den størrelse. Der har vi kørt lidt med noget mindre vogn, nu 16 og 18 tons vogn. Mm. Men det er bare det er dejligt, når man kører i marken, og der er lidt hjemme også, at man kan have noget med. Ja. Så. Så er der endnu læst i kuglen her. Ja, lige nøjagtigt. Her skal de jo så ligge i en 5 uger. Til de lige har sår hele, og så skal vi have dem sorteret ind i hus. Mm. Og de resterende 5.000 tager vi op, og de skal så ligge i kugle, indtil vi sorterer dem i foråret, inden vi skal have dem lagt. Ja. Så, men det er første år, det her med, at vi har de cirka halvdelen, at vi ligger i et hus. Ja, okay. Så det er vi lidt spændt på. Kører dem direkte i hus? Nej, de kommer til at ligge her i 5 uger. Okay. Ja. Simpelthen fordi det er et hus, hvor vi, det er ikke som sådan et tørrehus. Det er isoleret, og der er luftkanaler i gulvet. Mm. Så for at være helt sikker på, at de lige bliver tørret godt op her, så lader vi dem ligge i 5 uger her, hvor vi tager duen af, når der er godt vejr, de kan tørre godt, inden vi så lige sorterer dem en ekstra gang og lægger dem ind, og så skulle de jo gerne være direkte klar til brug i foråret. Ja. De er heller ikke så højt i kugler her, det er måske en grund til. Ja, jamen det er netop det her med, at når det er de lækkartofler, man kan sige, når vi tager fabrikskartofler op, vi tager egentlig op langt hen på året her. Så længe vejret tillader, tager vi kun de kartofler op, vi skal levere. Ja. Det vil sige, at så kører vi og kører dem direkte ud fra fabrikken, for vi sparer den omlæsning, som lidt som også vi har i forhold til, at vi kører med de vogne her, hvor ellers folk der skal have dem kørt med lastbil, jo, bliver nødt til det. Og der kan man sige, at med de her vogne, der laver vi, når vi så begynder at lave kugler, nogle store, høje kugler, det kan man sige, det er de gode til, fordi de skal ikke lægge så længe. Men de her lækkartofler, som man gerne vil have til at tørre godt af og få noget luft igennem sig, jamen så dur det ikke, at man laver en så høj kugle. Og det er derfor, vi laver den her, vi laver den her lidt mindre kugle. Ja. Ja. Og hvordan er det? Det er jo ret nyt, du kom hjem og arbejder. Det gjorde jeg her fra i sommer, så
Så har jeg ellers haft 2 år nede på jordbrugsstilling nede i Aarhus. Mm. Jeg blev færdig med i sommer. Jeg startede dernede i 21, så var jeg så hjemme i sommeren, da jeg startede, og så i sommeren der imellem de 2 år ja. Dernede. Og det var egentlig første gang, jeg var hjemme i længere perioder, ellers så har det jo ellers bare været, ja, når man har hjulpet til, og man har ellers haft skole og andet arbejde ved siden af. Så det var første gang, jeg prøvede det. Ja. Og er det meningen, at der skal være noget generationsskift, eller det ved I måske ikke endnu? Ja, det er det, vi pynser på og kigger frem i, at vi gerne har gennemført en dag. Det var egentlig også derfor, at fordi det lå lidt imellem nu, om man skulle og prøve noget andet, inden man kom hjem, eller om man skulle hjem og i gang. Der synes jeg egentlig, at det var et godt tidspunkt nu at komme hjem og komme i gang med at se, hvordan vi gjorde det. Lidt mere, hvor man nu er i. Altså, man er her selvfølgelig, har man jo vidst det, man har været med på sidelinjen, men ligesom komme og være en del af det i dagligdagen også og hverdagen. Så. Ja. Og hvordan er det? Nu står du lidt for markarbejde her. Ja, det, ja. Jamen, det står vi egentlig for. Ja, sammen med mig og den gamle, så, og Thomas, som du var med ude at køre i morges. Kører med den ene af vores, vi har lige købt en sprøjt med, så nu skal vi så til at køre med 2, men har stået for at sprøjte. Og klare det i hårdt samarbejde med den gamle. Og så har vi jamen, vores gylde, som egentlig også er noget af det, der tager meget tid i de perioder, vi kører det, med den mængde, vi kører. Der har vi en pilot, der kører det, så tager det i samarbejde med den gamle. Og det er simpelthen fordi, at jamen, han er rundt til grisen stadig, så er det nemt i forhold til med gyldetanke og så videre, hvor det lige der er ved at være tryg på. Men ja, det tager de i samarbejde, og så står jeg ellers lidt for den daglige drift og få det til at spille. Men jeg synes egentlig, at vi gør på en måde, hvor vi gerne have, at alle skulle have noget at skulle sagt, og det behøver ikke være sådan, at det kun er én mand, der må komme med, hvordan det skal køre, og det, der må de andre gerne komme med noget indspark også. Så det er lidt om beslutningerne? Ja, lige nøjagtigt. Og hvordan er det, markplanen ser ud her? Jamen, til 24 dage, vi driver omkring 2.000 hektar i år. Der er de knap 700 hektar ro. Så er der knap 300 hektar hvede og 250 hektar vorebyg. Så har vi de knap 300 hektar fabrikskartofler, og så knap 40 hektar slægtkartofler, og så 400 hektar raps. Og så er der 63 hektar rejgræs, hvor vi går lidt ned her de senere år, plejer omkring 100. Ja, jamen, det er der mange, der ramt af det der. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Må det ikke, det kommer stille og roligt igen. Og hvor meget korn er det, I kunne putte i jeres egen gris? Jamen, det største delen af både vores hvede og vores vorebyg, det kører vi egentlig op i vores eget tørri, hvor vi har nogle amerikanersiloer. Og så der har vi en klimastal, hvor vi selv blander foder til. Og så har vi så en ejendom, en naturejendom, hvor vi også selv blander foder over. Så der bliver kørt byg og hvede til. Hvad så med de resterende, hvad vil I så, 16 ejendomme? Ja, der er lidt, men der får vi færdigfoder. Der kan vi færdigfoder igennem Mollup Mølle. Okay. Ved du, hvor mange læs I får fra Mollup Mølle hver dag som færdigfoder? Jamen, det er det. Vi tænker, at vi får imellem 1-2 læs om dagen, når man ser over og rundt. Så det bliver til en del foderbusser op fra Mollup, der kommer. Og I leverer alt raps og korn til Mollup Mølle? Det gør vi. Okay. De kommer og henter, det korn, vi ikke bruger selv, det henter Jakob. Så det fungerer sådan set rigtig godt. Der er selvfølgelig mere at se til i høst, når vi kører med de tre tærsker, men jeg synes faktisk, det gik rigtig godt, sådan som i år med at holde det væk. Så hjalp det selvfølgelig også, ved nogle dage lige var afbrudt af noget regnvejr, så lastbilchaufføren får jo også automatisk mindre travlt, ikke? Jo. Og derfor kunne de nemmere være der, men det fungerer rigtig godt. Ja. Så er der læs igen. Ja, det er dejligt, det bliver lidt skidt ofte. Det er selvfølgelig ikke det samme som at køre i fabrikkeren, men... Er det vil se lidt mere? Ja, lige nøjagtigt, men de ser heldigvis rigtig fine ud, og vi er sådan set... Vi er så rimelig tilfreds med størrelsen, som jeg sagde tidligere, så har vi døjet lidt med det her med, at de vil gro igen, efter vi har sprøjtet dem ned. Det har selvfølgelig gjort lidt på størrelsen, men
Men sig, det ser udmærket ud med størrelsen på de her lægkartofler. Og så er krondyrene været lidt hårde ved det mark her. Ja, det her skal ingen tvivl om, at den mark, den deler vi med dem. Der er en flok på en 65-70 styk, der lever lige i skoven her omkring. Så det er til at se de steder, hvor de har været. Ja. De kan trampe det hele ned. Så det kan nok også lidt ud af udbyttet? Ja, det er der ingen tvivl om. Der er stadig lidt kartofler, kan man sige. Kammen, de er ikke nemme at finde der, men vi tager selvfølgelig stadig op de steder. Og der er stadig kartofler under jorden? Der er stadig lidt kartofler. Jeg tænker, det er cirka halv udbytte af de steder, hvor det står. Så. Ja, hvordan er det? Nu stod du selv på optagen før. Byttede lidt rundt, eller hvordan får det til at gå op? Det gør vi. Det vil sige, at vi har de to mand, der kører op til her, de sidder egentlig fast på dem. Det er vores to elever, som kører med dem i år. Det er egentlig fordi, at vi gerne vil have vores elever, de lærer mest muligt. Og så selvfølgelig også fordi, det er nogle rigtig dygtige elever. Ja. Så jeg står selv på optøren og kører ellers lige lidt vogn her, som det passer til. Men ellers så har vi sådan en krammevogn til at holde i hver sin ende af marken. Det passer med god lange her cirka med en bitte bøtfuld. Så det er sådan, det fungerer. Fra kartoffelmarken kører jeg omkring hovedejendommen på min vej videre, hvor jeg fanger Brian i maskinhuset. For det kunne jo være lidt interessant at høre, om Østergaard Torp fortsætter denne vækstrejse, man er inde i øjeblikket. Nu har Østergaard Torp været inde i en rivende udvikling her de sidste, ja bare 2 år jo. Hvordan ser du fremtiden for den nordjyske bedrift? Jamen jeg ser der en fremtid, hvor udviklingen inden for dansk landbrug fortsat vil gå stærkt. Og det håber og tror jeg også på, at Østergaard Torp kan være en del af. Og der vil altid i sådan en kraftig udviklingsfase, der vil altid være flaskehalse, og der vil altid være udfordringer. Men det korte og lange, det er, at så lang tid det er sjovt at være en del af, så ser jeg da lyst på fremtiden. Ja, fordi hvordan er det med dansk landbrug anno 2023? Er det en fordel at være stor? Det tror jeg, at det kommer an på det setup, som er blevet sat i værk. Og ligesom det koncept, man følger. Så det er lidt op til den enkelte. Altså, der er nogen, der får rigtig, rigtig meget ud af en mindre bedrift, hvor det setup, det passer til den enkelte driftleder. Og så er der større landbrug, som får noget ud af det, som de gør. Altså det er også lysten og evnen til at hjemtage administrative opgaver. Ja. Så det er op til den enkelte. Hvad med udviklingen her? Er den fortsætter den? Når jeg kommer om 2 år, er det så endnu større? Eller? Jamen, jeg tror da nok, at måske at bedriften den vokser lidt. Altså, vi søger en byggetilladelse, en miljøgodkendelse, som byggetilladelse til en 4.000 stipladser. Så der vil stadigvæk svineproduktionen vil stadigvæk øges lidt. Det er jo klart, at ser man lige øjebliksbilledet af renten og finansieringsomkostningerne, så er det der ingen tvivl om, at hvor vi kommer fra, at det stort set ingenting koste at forrente en enhed. Og det er jo lige godt, om det var en hektar, eller om det var en soplads eller en slagsvindplads. Så vil renteniveauet jo spille ind i udviklingshasten. Det er også sundt nok, at man hele tiden prøver på at få noget ud af sine ting. Det er jo ikke bare at udvikle og udvide ud over skælde. Du skal også kigge ind her og så få mere ud af det, du har. Altså, det kræver jo ikke finansiering. Det kræver bare godt landmandskab og godt lederskab. Så det bliver på rigtig mange måder spændende at se, hvad fremtiden bringer for Østergaard Torp. Jeg er helt sikker på, at udviklingen på bedriften bestemt ikke står stille.